Festen er forbi. Luk portene. Hvad? Elsa, nej, nej, vent. Giv mig min handske. Elsa, hør nu. Jeg beder dig. Jeg kan ikke leve sådan her længere. Så rejs. Hvad i alverden har jeg egentlig gjort dig? Hold så op, Anna. Nej, hvorfor? Hvorfor lukker du mig ud? Hvorfor lukker du hele verden ud? Hvad er det, du er så bange for? Jeg sagde, hold så op! Trolddom. Jeg vidste, at der foregik noget mistænkeligt her. Elsa.